Jeg vil være ærlig med dig, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har virkelig dummet mig. Det er min skyld, at den forrige video var for 5 måneder siden, og jeg har lært en meget vigtig lektie, som jeg vil dele med dig til sidst. Men først og fremmest, tusind tak for din tid i bytte for alt mit hårde arbejde. Jeg har ikke kun ændret konceptet for denne kanal, men selvom jeg kom tilbage efter flere år, fik jeg flere likes, visninger og kommentarer, end jeg havde forventet. Faktisk har I fået mig til at føle, at jeg har gjort et meget godt stykke arbejde, ikke kun med YouTube-kommentarer, men også med lykønskningsopkald fra mine venner. Men denne følelse blev til noget, der forhindrede mig i at færdiggøre de videoer, jeg prøvede at lave. Jeg ville have, at den tredje video skulle være så god, at jeg indså, at mens jeg altid prøvede at hæve barren, havde jeg aldrig sat barren over hovedet. Kort sagt, jeg går ikke længere efter perfektion. Jeg går efter at kunne formidle noget til dig. Hvis det er perfekt, så lad det være. Lad os komme til det næste emne. Hvis du husker, fortalte jeg dig, hvordan man kaster et spindelvæv i vores anden video. Efter jeg delte den video, fik jeg noget feedback fra mine venner. De sagde, at videoen var meget god, vi havde det sjovt, men vi forstod ikke en skid. Da jeg kiggede tilbage på videoen, forstod jeg faktisk, hvad de mente. Af denne grund vil jeg gerne introducere dig til Premiere Pro, uden at kede dig for meget. Når vi først åbner applikationen, vil vi se en visning som denne. Du vil sige nyt projekt, og vi vil skrive navnet på vores projekt og trykke på opret-knappen i nederste højre hjørne. Ja, de fleste af os, inklusive mig, vil lukke applikationen og gå hen til det nærmeste gradpunkt, når vi ser denne grænseflade. Slap af. Det er meget lettere, end det ser ud. Grundlæggende er der 3 værktøjer, jeg vil vise dig. De er markeringsværktøjet, klippeværktøjet og tekstværktøjet. Der er nok nogle af jer, der bruger disse teknikker anderledes. Trods alt har hver mand sin egen måde at spise yoghurt på. Jeg siger ikke, at der findes kun én sandhed. Du kan skabe din egen redigeringsstil. Men der er et råd, jeg vil give. Vær venligst organiseret. Lav mapper til videoerne, du skal bruge i projektet på forhånd, så selv 6 måneder efter du har lavet videoen, kan du finde dem, når du får brug for nogle sekvenser. For hvis du ikke kan finde det, kan du mærke kunden ånde dig i nakken. Farvel. Men gå ikke i panik, hvis du ikke kunne organisere dit arbejde før projektet. Når du er i projektfanen, kan du åbne en mappe med CTRL-B, hvis du bruger Windows, eller CMDB, hvis du bruger en Mac. Nu er det tid til at placere videoerne på tidslinjen. Jeg siger altid, at tidslinjen er din køkkenbordplade. Det er her, du skærer, sår og planter, blander. Giver de sidste touch, før du sætter det i ovnen eller på komfuret. Til vores projekt åbner vi en sekvens. Du kan tænke på det som en bageplade. Bliv ikke for meget fanget i de eksempler, jeg har givet. Jeg er lige nu i køkkenet og prøver at lave mad selv. Hvis du kender til opløsninger og FPS-værdier, kan du selv åbne en sekvens og justere indstillingerne. For at gøre dette, højreklik på projektfanen og vælg sekvens. Sådan sker det i mit hoved. Og hvis du siger, nej, jeg ved ikke noget af dette. Ingen problemer. Du kan højreklikke på videoen, du har importeret og vælge ny sekvens fra klip. Når du gør dette, åbner vi en sekvens med opløsning og FPS-værdien af den video, du har optaget eller downloadet. Når vi kommer til tidslinjen, ser vi, at den øverste side er videosporet og den nederste side er lydbanen. Du kan justere størrelsen på disse baner, som du vil. Du kan også zoome ind og ud på bjælkerne nedenfor i tidslinjen. Lad os tilføje endnu en video fra projekttabellen til tidslinjen. Men først skal jeg tale om kildetabellen. Kildetabellen. Nu ved du godt, hvordan jeg vil illustrere det. Kildetabellen er et skærebræt. Før du sætter videoen på tidslinjen, identificerer du de dele af videoen, du vil tilføje, og derefter sætter du den på tidslinjen. I begyndelsen af min videoredigering-karriere, i stedet for at bruge denne tabel, forsøgte jeg at gøre det hele på tidslinjen. Det tog mig lang tid at vende mig til denne tabel, fordi jeg er en stædig person, men når jeg var blevet vant til det, indså jeg, at det er en livredder. Vi kan også flytte startpunktet af videoen og indstille slutknappen. Mig og slutpunktet på videoen. Hvis du vil, kan du sætte videoen på tidslinjen. Kun med videoen uden lyd. Eller kun lyden uden video. Hvis du vil have begge dele, kan du bare tage videoen og trække den, og så kommer begge frem. Jeg har lige fortalt dig om de 3 mest basale værktøjer. En er udvælgelsesværktøjet, og en anden er skærværktøjet. Det vil vi tale om nu. Du kan skifte til dette værktøj ved at trykke på C-tasten på dit tastatur. Hvis du ikke vil bruge tastaturet, gør bare barbladet-ikonet i værktøjsstoppen det samme. Med dette værktøj kan du klippe og beskære dine videoer på en tidslinje. Du kan vælge den del, du ikke vil have med ved at skifte til udvælgelsesværktøjet, som du kan gøre ved at trykke på slet-tasten. Men der skete noget. Der er et hul. Hvis det hul bliver der, vil der være stor mørke i videoen. Nogle gange vil vi give den effekt, men vi bruger den normalt ikke. For at fjerne det, kan du højreklikke på hullet og vælge Ripple Delete. Eller hvis du siger nej, jeg er ikke tilfreds med mit liv, jeg vil have mere tortur, kan du tage fat i det med musen og trække det ved siden af. Jeg laver sjov. Det fungerer meget godt nogle gange. Men hvis du gør det, så glem ikke at tænde for magnetfunktionen. Dette forhindrer klip i at overlappe hinanden, når du samler dem. Du kan trykke på S-tasten eller klikke på magnetikonet her for at aktivere dette værktøj. Forresten, du kan også forkorte og forlænge din klip uden skærværktøjet. Det gør vi ved at trykke på V-tasten og skifte til udvælgelsesværktøjet. Når vi trykker og holder vores mus på kanten af klippet og trækker det til venstre og højre, gør det samme. Vi kalder dette trimning. Nu hvor vi har gjort det, lad os kigge på effekt-tabben, som er et hav af effekter. Du kan finde de fleste effekter, du kan tænke på. For resten vil du ikke tænke på de fleste af dem. Men efterhånden som vi deler sådanne videoer, og du fortsætter med at søge, vil du langsomt begynde at forstå, hvad du skal lede efter. For eksempel kan du finde, du skriver sløring, og det giver dig en række eksempler. For at tilføje disse effekter til det ønskede klip, skal du bare gribe fat i dem og trække dem. Efter at have tilføjet effekten, kan vi kigge på effektkontrolfanen. Her kan du gøre enkle ting som at zoome ind på din video. I justerer dens position.
Roter den og endda skru ned for dens opacitet. Hvis der er noget, der stadig sidder fast i dit hoved indtil nu, så er vi i en YouTube-video. Du kan sætte på pause og spole tilbage. Og selvfølgelig tage et kig. Men hvis du vil spørge om noget, så skal jeg nok gøre det. Vi gjorde det her, men hvordan skete det her? Eller noget i den stil. Glem ikke at nævne det i kommentarsektionen. Jeg vil prøve mit bedste at besvare dem alle. Nu lad os tilføje tekst. Vi trykker på T-tasten for at skifte til tekstværktøjet. Eller hvis du siger, nej bror, jeg vil også bruge min mus, så kan du også klikke på værktøjet med T i værktøjstabben. Når du klikker på videoen i programfanen, kan du nu skrive din tekst. Hvis du vil have det i et bestemt område, skal du bare trykke, holde og lave en boks til dig selv. Så hvor justerer vi skrifttypen? Punkt, skygge, farve. Bare husk at vælge din tekst, før du foretager disse justeringer. Hvad hvis vi tilføjer en lille animation til disse artikler? Jeg taler i øvrigt ikke om de undertekster, som de meme-sider laver. Bare noget. For dette går vi til fanen effektkontrol og klikker på keyframe. Ja, keyframe er tilbage. Det er meget enkelt, når du først forstår logikken i det. Du siger, vær her i denne varighed af videoen. Vær her i denne varighed af videoen. Og i løbet af denne tid går den fra her til her. Typisk mandehjerne. Hvis du vil have det hurtigere, zoomer den ind. Hvis du vil have det langsommere, bevæger den sig tilbage. Indtil videre går det godt, men jeg føler, at du bliver utålmodig. Jeg har en sidste ting at vise dig, før vi render. Farvekorrektion. Vi har en fane kaldet Lumetri Color. Mit råd er at lege med indstillingerne her, uden frygt for at ødelægge din video. Uanset hvad du gør, kan du altid fortryde det ved at trykke Ctrl-Z eller CMD-Z, hvis du vil. Men jeg vil vise dig en nemmere måde. I min tidligere video talte jeg om justeringslag. Hvad er justeringslag, spørger du måske. For at være ærlig, sammenligner jeg det med transparent side. Det er gennemsigtigt, men det er det ikke. Det er effekterne, vi lægger i det. Påvirk de andre lag nedenunder. Hvis du lægger justeringslaget oven på dit klip og indstiller alle farveindstillinger på det, vil det påvirke alt nedenunder. Kan du ikke lide resultatet, så skal vi lave justeringer som dette hver gang til vores videoer. Nej, det behøver vi ikke. Der er forudindstillinger, som vi kalder lutter. Hvis du vil, kan du vælge den, der passer dig bedst. Fra denne boks i den kreative sektion. Hvis du vil have, at jeg forklarer farvedelen i en anden video, vil jeg sætte pris på det. Hvis du kan lide videoen og ikke glemmer at nævne det i kommentarerne. Så lad os gå videre til rendering. Fra øverst til venstre går vi til fil, eksport og medier. I dette nyligt åbne vindue går vi til forudindstillingsboksen og klikker på, hvad vi skal outputte for. Output-navn er, hvor du vælger, hvor og hvad din video skal hedde. Jeg har allerede fundet navnet på videoen, jeg lavede. Når du har gjort alt det, kan du trykke på eksport. Og tillykke, du er nu i denne helvede. Jeg laver bare sjov. Jeg prøver at gøre det så spændende som muligt, så jeg undskylder, hvis jeg var for overfladisk. Men hvis du siger, at det ikke er nok, og du vil have mere, så husk at abonnere og slå notifikationer til, for der kommer flere af disse videoer. Selvfølgelig inden det er gået 5 måneder.